er min bedste ven. Du er min bedste ven. Og du ved altid, hvor du kan gå hen. For du er min bedste ven. Ja, du er min bedste ven. Ja, kom så, Mette. Åh, du er en stor pige. Anders, tror du også snart, du kan køre bilen? Ja, og jeg kan lære hende det. Stadig bekymret? Og det med Anders? Nej, det er sjovt, så længe det varer. Jeg er stolt af dig, cowboy. Desuden, når det engang er slut, har jeg gamle Buzz Lightyear til at holde mig med selskab. I det uendelige univers. Men du og jeg, vi skal samme vej.